Skal du have en lås til en gammel kommode, så har vi det også. Og så vil gå i stykker i mange, mange tusind stykker. Nej, jeg er kun 91. Ej, 91? Okay, jamen jeg skal også være lidt forsigtig. Høj med løften. Bop. Til lillebror. Det er et multigear. Jeg skal have lavet 20 år. Sådan. Så vi er på første år endnu. Herover her har vi smeder og blikkenslager og kovresmede. Nu er vi kommet op i det, vi kalder de rejsende håndværkere. Også kaldet naberne. De rejsende håndværkere, det er sådan en forening, som er dannet for mange, mange, mange år siden, da man rejste ud i verden. Og det gør man stadigvæk som håndværker. Så, og da man rejste ud i verden, det var allerede fra 1800-tallet. Og når jeg siger det, så er det vigtigt, at man får øje, at de berejste håndværkere, CUK, det er noget, der opstod under 2. verdenskrig. Fordi man kunne ikke rejse i Sydeuropa. Der bestemte Hitler jo det hele. Men heroppe i Skandinavien, her er vi stadigvæk lidt frihed til at organisere sig. Berejste håndværkere, CUK. CUK, det betyder Central Understøttelseskassen for Skandinaver. Så. Og der er stadigvæk mellem 30 og 50 medlemmer. Jeg kender ikke nøjagtigt tallet. Jeg har selv været medlem og bliver sikkert medlem igen, men jeg har ikke været ude at rejse. Jeg var med til at organisere det, vi står i her på et tidspunkt. For 25 år siden. Og der var det vigtigt, at vi fik vores myndigheder til at gå med til, at vi kunne lave den hule, vi har her for naveren i Aalborg. Så det var meget dejligt, at vi fik lov til det. Her mødes man en gang. Ja, man mødes hver weekend. Der kan man komme op og se, hvordan det foregår, og hvordan de hygger sig. Og så har man et månedligt møde, det vi kalder et klubmøde, eller det vi kalder hulemøde. Fordi naverens lokale, det kalder man hulen. Vi mødes i hulen, som det hedder, ja. Og det var dengang, de boede i jordhuler, det kommer nok derfra. Så jeg kender nogen, der har rejst i Sydeuropa. De har boet i parker og alle mulige steder. Det var ikke altid, de kunne komme ind. Så sådan var det, ja. Det er stadigvæk naver, der kommer, altså den unge generation. Ja. Altså, fordi man ser jo gang imellem, der kommer og det er ikke bare for mænd, det er også for, det er også for piger, eller drenge, eller undskyld, damer. Okay. Og, så alt der har håndværk som sådan, det vil sige kokker og tjener og servitrice og hvad de hedder alle sammen. Ja. Okay. Ja. Fantastisk. Også bare, og så har vi selvfølgelig samlet nogle klenodier, og det er ikke meningen, vi skal komme ind på i dag, hvis vi tager et senere tidspunkt. Ikke? Jeg kan fortælle lidt om dragten der, og vi kan fortælle lidt om det gamle nabolag i Aalborg. Der var et nabolag inden CUK, der kom under 2. verdenskrig. Der var der et gammelt nabolag. Dem har vi nogle rejsebeskrivelser fra. Og så går det jo igen med værktøj og hvad det hedder alt sammen. Kalotten der, den taler jo for sig selv også, ikke? Det er sådan nogle små ting, sådan er det. Og det bord, det runde bord. Det er jo dem, der har været medlem i 10 år og mere. Min plade, den sidder også her i. Jeg hedder Kasper Steffensen, og jeg er snedker og tømrer. Jeg har været formand for snedker og tømreren i Aalborg i 15 år. Og derfor var jeg faglig konsulent. Men der er en hel masse fine mønter her i fra hele verden. Når man kom hjem, så tømte man sin lomme, og så blev det lagt ned i bordet her. Det var sådan set det, der var, kan vi sige, traditionen, når man kom hjem, så har man en sølvdoller, så bliver den lagt ned i bordet. Og så kan jeg fortælle historien om dengang bordet, det var ved at blive løsnet, og der var nogen, der stjal nogen af mønteren. Men det kommer vi tilbage til, ja. Og stokken der, den taler jo for sig selv. En respektabel næve, og han har sin stok med sig. Det er jo det vi kalder en kabrifugle, der skrællet pænt af og gjort pænt i stand og sat mærker på, hvor man har været hen i verden. Sådan.
Men nu vil jeg ikke gå i detaljer, det kan jeg meget nemt komme til. For jeg kan fortælle om alle de der ting, der er her. Dem tager vi på et senere tidspunkt. Og vi kan jo fortælle om Jørgen der, han har overtaget efter Anders Enghave. Vi havde en gammel urmager, og han var sammen med, det var den gamle urmager Værum oppe i Bispensgade. Han kom og sad ved bordet hver formiddag, og han døde fra det hele, kan man sige. Han nåede ikke at komme med hernede, men han var med lige. Han var meget interesseret i, hvad der foregik her. Men vi har haft et par fine gamle urmager, som er klar til at løfte opgaven med de gamle ure. Så. Ja. Og der har vi vores to malere der, dem. Ja. Du ser også godt ud, Bruno. Velkommen. Ja, goddag og velkommen. Det er godt. Det er vores to malere. Ja. Kongelige privilegerer trætårne malersvend af Guds nåde. Ja, Guds nåde. Ja, det er rigtigt. Ja. Men vi kan jo sige, at sådan så malerværkstedet ud, dengang det var før. Når jeg siger før, det var omkring 1940-50-60 stykker. I dag der er det meget mere moderne, måske. Jeg kender egentlig ikke, hvordan det ser ud i dag. Men det miljø, der var på et malerværksted på det tidspunkt, det var sådan set, at Svend og lærlingen, de mødte om morgenen, og så fik de nogle bøtter og nogle sager med, enten på cyklen, og hvis det var meget fint, så havde man en trækvogn, som den, der står deroppe. Og der kunne man sat materialerne på, og så blev lærlingen kostet ud og med de materialer til Svenden. Så skulle man selv røre malingen sammen, man rører selv sammen, det i dag, der køber man det hele færdigt. Sådan, man rørte det hele sammen, sådan. Men alle de tegninger, vi har på væggen, de er meget mere interessant, fordi der er jo gode, kan man sige, jeg vil ikke sige, at det er blevet ringere at være maler, eller på anden måde, jeg vil bare sige, at tiden har ændret sig så meget, at de tegninger, vi har på vores vægge, de var fra omkring 1890 op over 1900, der lærte man at tegne tegninger på teknisk skole, kultegninger, som vi ser der. Det var det, der er interessant. Og så skal jeg stadigvæk nævne min gamle, gode kammerat, Robert Dahl. Det er en af de vigtige personer, I skal have med. Han var med til at stifte det her håndværkerhus, sådan det blev til håndværkerhus i Aalborg. Det var vores gamle fagforeningsformand fra maleren i Aalborg. Han sidder lige derovre og kigger på os. Og så har vi selvfølgelig lavet mange flotte ting. De to, der er her, det er med dronningens logo, eller hvad hedder det, diagrammer. Og de er lavet her i huset, de to flot vindfløjt ned til Aalborghus Slot. Sådan. Og sådan kan vi jo blive ved med at pege på nogle ting, der er lavet her i huset. Og de er forgyldt med ægte bladguld her i værkstedet også. Vi også har fingeren i Budolfi Kirke på et tidspunkt. Med urskiven og det hele deroppe. Ja, sådan er det. Det har vi jo også her. I kan komme herover og kigge. Altså, der kan vi vise forskellige ting frem. Teatermaling, ikke? Altså kulissemaling, ikke? Der er så mange forskellige eksempler på oddring. Hvordan man laver marmorering, ikke? Og den teknik, den lærer man ikke i dag. Den lærer man ikke ret meget i dag, ude på teknisk skole. Det er der ikke tid til. De skal lære det, der er aktuelt. Og det sætter I selv lige dem her ind. Så når I kommer i Aalborg, når I kommer på Aalborg Teater, så kan I... Jeg kan også se nogle eksempler på malerarbejde. Ja, det er fandme flot. Det er marmorering, hvor man laver skakbrædder. Ja, det er flot. I det der, ikke også? Det er flot. Og hvis, men nu er det jo så ikke noget med kamera, men prøv lige at mærke på den, og så den der, ikke også? Den er mest færdig, ikke? Ja, det er flot. Ja. Det er rent malerarbejde, det der, ikke også? Jeg tror, det er nogle af vores kolleger på tirsdagsholdet, der laver det der. Det er et temmelig stort arbejde, ikke også? Men det er virkelig et flot resultat. Ja. Det er malet. Alt det her. Ja. Så...
Så kan vi tælle, det er super flot. Vi kan også fortælle, at lysestageren i Markuskirken i Aalborg, de er 80 cm høje, de er guldbelagt. De er så lavet i træmateriale, men de er guldbelagt her i værkstedet også. Dem, der står op på... På sådan. Den skal jeg lige prale af. Det er ham René der, ham kunstneren derovre, ikke? Ja. Han, det ligner fuldstændig jern. Det er flot. Jamen, det er en skid, jeg vil, nej, ikke sådan som det, du bærer den der. Det er skåret ud i træ, og så er han støbt figuren der. Men prøv det er flot. Hvem må lave træudskæring? Ja, den kommer det. René, han har lavet alt det, du ser her. Ah, han skal ned til os. Og det der, det er bare, det er bare gammel tapet. Ja. Han har selv skåret det ud, og så har han lavet godt. Figuren også. Og, det er fantastisk. Han er en klasse for sig selv. Det er så sindssygt flot, det her. Vi har lige været heldige at få fat i en billedskærer, en der har gået på kursus i 3 år, en ny efter Georg. Ja. Jeg ved ikke, om I kan fotografere de hjørner heroppe, men her har vi jo, der har vi jo vindfløjen til Hasseris Kirke. Den er også lavet her. Vindfløjen, ja, og den er guldbelagt her i værkstedet. Lavet nede ved smedene. Ja. Så det er fint. Så det er sådan noget, det er nogle af de ting, der er spændende. Den der reol med alle de dejlige ting derovre, den har en særlig historie. Fordi den på en eller anden måde kom herind på et eller andet tidspunkt. Og bagpå den, der er et stempel af der Deutsche Wehrmacht. Sådan. Den stammer helt fra 2. verdenskrig. Hvis nu vi tager reolen nu og vender den om på bagsiden, der er der et stempel med hagekors og det hele. Så det skal vi ikke være ked af, fordi det er historie. Sådan. Ja. Men det er det, der er så sjovt, ikke? At det er bare sådan. Den har jeg fået ind på nethinden, og den husker jeg sgu altid. Den der. Bruno, det er du godt klar over, ikke? Det har jeg fortalt, at på bagsiden af den der reol der, der er der Deutsche Wehrmachts stempel. Jeg kan godt huske det. Det er fandme rigtigt. Og nu siger jeg på tit, der er Deutsche Wehrmacht. Skabet her, der har vi sådan en lem, eller en dør ud der, ikke også? Ja, der er kun et trin nu. Ja, der er et trin ned. Ja, det er fordi, det er jo et gammelt pakhus, vi går i. Til den gamle købmandsgård. Det er et pakhus, vi går i. Selve købmandsgårdens, hvor købmanden boede, det var over i Vestå. Ja. De har nok korn herovre. Ja. Jamen oprindeligt, så har det jo været en firlinge, ikke også? Jo. Ja. Og det er Olof Christensens gård. Ja. Og den er fra 1635. Ja. Billede derovre. Men det burde vi selvfølgelig måske starte, men det kan vi tage, når den tid kommer. Ja, med hestevognen. Ja, nemlig. Jamen, det har, jo, vi har et billede der af den oprindelige. Det er nok den der ude fra... Fra Millebyen. Ja. Det er den oprindelige, ikke? Altså, hovedhuset, købmanden, han boede selv over i Vestå. Ja. Og der var port igennem herfra, så port ud over i Vestå. Ja, den der står ude i Millebyen derude, ikke? Ja, jo. Ja. Ind igennem gården. Ja. I Vestå. Sådan. Ja. Ja, det er synd, det hele ikke er her i dag, ikke også? Jo, det har været sjovt. Det har været sjovt. Dengang åen, den blev nedlagt. Nu når maleren, de var... Det var der på Tombro. De var ved at gøre deres pensler rene. Det gjorde man så i terpentin, så kørte man dem af derpå. Det er der kommet en skulptur ud af. Det er meget spændende. Og den gik faktisk over til sådan. Men da de så skulle til at bygge... Så går vi jo ind i vores lokale, så, som der hedder vores festlokale eller foredragssal. Den kan bære 50 medlemmer. Eller 50 mennesker. Det vil sige, der må ikke være flere end 50. Det siger brandmyndigheden. Ja, sådan. Og der har vi ikke at få glemt et billede af vores første drejer, som vi hentede ned i Algade først, og så ned i Niels Ebbesens Gade. Der kunne han ikke være, fordi brandmyndigheden sagde, den går ikke, Erik. Men du kan komme lige i håndværkerhuset. Det kom han så. Så han var her en del år, inden han blev, hvad blev Erik? Han blev 86.
så har vi så overtaget drejeværkstedet. Ellers så samler vi litteratur sammen om håndværksfag generelt, sådan at vi kan altid være leveringsdygtige til specielle ting. Hvis folk de efterlyser bøger om håndværk, så kan vi altid være med. Ja. Så det her lokale, det er så sat i stand, sådan at det virkelig kan bruges som foredragssal. Og de der motiver, vi har på væggen, de er lavet af vores malere herinde. Og så er der nogle enkelte billeder af naveren, de rejsende håndværkere, hvor de har deres dragter på. Ja. Og der har vi et klenod, ja, et gammelt svendebrev. Det er en klarmester Gade, der bor heroppe i Gravensgade. Han har et værksted deroppe. Så, og vi har nogle af hans svendestykke. Det har vi hernede i Aalborg Byvåben. Ja. Vi har den der fane, der hænger der, ikke at forglemme. Det er ikke fordi, det er Dannebrog, fordi det er vi jo selvfølgelig altid stolte af. Men det er fordi, det gamle naverlag i Aalborg, dem jeg snakker om ovenpå, det er deres fane. Den er jeg så sørget for, at den bliver gemt i det fine skab. Og det skab, det har jeg haft med det hele fra Søndergade, hvor LO i Aalborg, altså arbejderbevægelsen i Aalborg, havde til huse. Og der stod det skab, det tog jeg med. Uha, da jeg flyttede over i Kælderupsgade med snikker og tømmeren, så kom det her ned at være. Det passede lige til den fane. Det er tigtræ. Det er tigtræskab, og det er, fordi, ja, det er jeg jo stolt af, fordi jeg snikker og tømmer. Og der står som sagt de der. Og det nåede ikke at komme op til overfladen. De sidste af dem, der var tilbage fra det gamle lavelag, de døde, inden vi fik etableret hulen heroppe. Det var altså meningen, at den fane skulle have været igennem en procession, ned igennem byen og så herned til. Ja. Og så havde vi de sidste to med fra det gamle lavelag. De nåede ikke. Det nåede de ikke at komme med til. Ja, det nåede du godt. Ja, trappen, den har jeg måske allerede taget, men den der blæsebælge, der havde vi jo en forstander, som det hed dengang, ude på teknisk skole i Aalborg, han er Arne Knudsen. Han var også smed. Han var stolt over sit smedefag. Han har så gemt den der blæsebælge. Den fik vi så hernede i huset. Jeg sagde, at den skal hænge som en skulptur her i trappehullet med lys i, sådan at folk kan se det gamle smedefag, efterladenskaber. Ja, sådan. Pølle! Der er mange, der spørger, hvad det er for en. Har nu gemt sig igen, den lille mand? Jeg er her. Ej, Pølle. Pølle er ikke gemmer sig her. Du skal ikke gå og stikke af. Hvad er der? Hedder du i dag, Pølle? Svend Ove. Han er her ikke. Vi går videre. Se, nu er vi inde i det, vi kalder håndværkerhusets lejede lokaler. De lejer sig ind i huset. Det gør vi andre sådan set også. Vi betaler hver forening, betaler husleje, lys og varme. Og vi er under fritidsloven, alle foreningerne. Aalborg Håndværkerforening er jo en selvstændig forening. Og huset som sådan, skal jeg også lige huske at sige, det er jo sammensat, paritetisk sammensat, den bestyrelse, som kan man sige råder over huset. Det er en fra fagbevægelsen, en fra Dansk Arbejdsgiverforening, en fra Teknisk Skole, en fra Aalborg Kommune og en fra foreningerne hernede. Det er en fondsbestyrelse, som har det overordnet, kan man sige, ansvar for, at det hele det går, som det skal. Og så Aalborg Håndværkerforening har lejet sig ind, og det er meget hyggelige lokaler. Her fornemmer man jo, hvordan det gamle pakhus så ud med lofthøjden. Ikke? Da vi var oppe i foredragssalen, der har man hævet. Det gjorde man bevidst for, at det kunne bruges til mennesker som sådan. Det kan det her også, men her er så et mindre antal mennesker. Ikke? Og her har vi jo sådan, at de kan holde deres møder med de forskellige små foreninger, der er under Aalborg Håndværkerforening. Det kan være damefrisørfag, det kan være smedefag, det kan være skorstensfejerfag. Alle de der, de har små foreninger. De er med her i Aalborg Håndværkerforening. Der er nogle billeder på vejen, som fortæller lidt om det. Så har man nogle sidelokaler her også, hvor man selvfølgelig i god orden har passet på, at det hele det går rigtigt til. Det er deres
høje hatte, ja. Og det der er spændende, det er jo alle de gamle bestyrelser, der har været igennem tiderne, de er hængt her på væggen. Så da jeg var i lære, og da jeg lavede et svendestykke, det var nærmest det var den overgang, der er der, der var bestemmende for Aalborg Håndværkerforening. Ja. Så vil jeg godt fortælle lidt om, at der kan fortælles mig om bindingsværket. Mange af de stykker bindingsværk, den her løshold, som sidder her, hedder den i tømmersbro, den er jo skiftet ud med en gammel, der var råden. Og meget af det, vi ser her, det er jo været skilt af og samlet igen, dengang man restaurerer hele bygningen. Og det blev gjort og standsat for 7,2 millioner. Betalt af Aalborg Kommune og Nordjylland samt dengang. Og der var unge tømrer og murer, malere og snedkere ansat hernede. Nogle var i lære, og der blev udlært flere hernedefra. Det var et stykke arbejde, der gik over et par tre år. Da det var færdigt, fik vi et meget flot resultat. Det må man sige. Men den måde, det er bygget op på, med de bindingsværker, man også ser indvendigt. Man har ikke kunnet leve op til den gamle norm, eller den nye norm for isolering. Det er klart, der er kun det tavl, der man ser imellem. Der er kun murstenen der. Så det koster lidt i varmen. Sådan er det. Så går vi her ind i det frastødende lokale. Det er lavet som nyt. Det er lavet som nyt, men i gammel stil. Den fløj her, den havde man egentlig ikke. Den er bygget på. Så man tænker sig, at den fløj her, og den, hvor smeden er i derovre, de er gået helt over til Vesterå, til forhuset. Hvis du tænker dig, hele den bygning, som smeden er i der, den er fortsat hen. Det kan man se på de gamle billeder. Og lige sådan den her. Så kunne man køre med hestevogn hernede i gården. Ja. Men her ser vi det gamle genskabt tømmerarbejde, som er lavet. Det vil jeg gerne, fordi nu er jeg jo tømmer, så vil jeg gerne være stolt af det, der er lavet. Og det vi altid fortæller folk, når man forlænger tømmer, der ikke var langt nok, så har man noget, der er en fransk lås. Den sidder der. Den er samlet med styretab, både det ene og det andet sted, og så med kiler, der trækker det hele sammen. Ja. Så har vi vores tømmermesterforening i Aalborg, de har deres rekvisitter her, og deres værktøj, gamle værktøj, det hænger der op for at symbolisere. Det symboliserer faget er til stede her også. Ja. For selvfølgelig har vi et godt samarbejde med tømmermesteren også, og snedkermesteren i Aalborg, og i øvrigt alle de andre mesterforeninger, fordi vi er alle sammen enige om, at det her det er bevaringsværdigt. Ikke bare os, men også vores fag og vores værktøjer. Så, og vores teknikker, ikke mindst. Ja. Og sådan er livet jo generelt. Ikke? Ja. Ja, og det er jo sådan, det skal være. Ja. Ja. Og de mange små foreninger, som vi har i håndværkerforeningen, de holder jo, kan vi sige, møder om, det kan være damefrisører, det kan være smedende, det kan være skorstensfejere. Når der er nogle specielle ting, der vedrører deres fag, så kan man indkalde, og så er der kommet en konsulent fra dit eller dat, så kan de komme her og arbejde med det. Sådan. Fantastisk. Ja. Jeg synes, det er en vildt ting. Så skal I jo. Ja, vi har jo simpelthen så mange klenodier her. Vi har jo Aalborg Håndværkerforeningens gamle og nye. Her har vi jo et eksempel på en billedskærer, som har lavet det. Ham havde vi nede ved os. Han er desværre væk. Han er lige død i det år, vi har forladt. Georg Pedersen. Ikke nok med det, der er udenpå, og det, der er så flot. Selve bogen, men også, hvad den indeholder. Og den indeholder jo spændende ting af det, de har lavet her, og det, de har stået for i Aalborg Håndværkerforening. Ikke bare de gamle dirigentklokker, men også det, der står her. Sådan en som Poul Rømert, han har jo skrevet her, og det er sjovt, jeg slår lige op på den.
Poul Reumert, han er jo skrevet i gæstebogen her. Vores gode gamle, kongelige, privilegerede skuespiller. Ja. Så det er jo et flot klenodium her, Folkeborg Håndværkerforening, at vi har sådan noget, plus de gamle dirigentklokker. Ja. Og sådan er livet jo fyldt med overraskelser i det hele taget, når man befinder sig så spændende et sted som det her hus, vi har her. Det er fantastisk. Man kan få helt ondt i hovedet af. Og jeg bliver selv helt for, man bliver selv helt forgabt i, hvad er det egentlig, vi står med her, ikke? Og der er vi nødt til at fortælle folk, vi har virkelig et klenodie her i Aalborg, som taler for sig selv. Det har vi. Men også det der med, at jeg synes, det er fantastisk, at man må, altså I holder åben, altså om onsdag, ja, ja. Hernede, hvor folk rent faktisk kan komme ind og det kan bare komme ind og opleve, gå rundt og kigge, ja. Ja. Og vi er selvfølgelig også glade for, at folk kommer, så har vi jo sådan en, at vi er. Det må I gerne få. Ellers så har håndværkerhuset som sådan et blad, de udkommer med. Og det er jo med til også at fremme håndværket som sådan, og sammenholde i håndværket, både inden for mesteren og inden for svenden. Fordi dem, der er stolte af deres fag, de er også stolte over at være medlem af en forening. Ja. De fleste af dem. Sådan. Og ham her, han står i vagt om det hele. Ja, sådan. Ja, det er fint. Ja, så skal vi ned i kantinen her. Den der, den fik Per Svensson. Vi havde en stadsarkitekt her i Aalborg, der hed Per Svensson. Han var nede i Europa, fordi Europa de uddeler æresbevisninger for de byer, der tager fat i det, vi kalder renovering af den gamle bydel. Så den blev uddelt til Aalborg Kommune. Det hedder Europa Nostra. Ja. Nostra, ja. Og den er uddelt her. Den synes Per Svensson, den skulle være her nede i vores hus her. Det var jo vi var jo en del af det hele, da man også lavede alle de fine gamle huse, der ligger op omkring Salling. Ja. Det er ikke Salling, hvad hedder det? Friis, den de ligger nede i det kvarter. Der var jo et fint gammelt kvarter der. Ja. Det er dernede på Langes. Yes, ja. Fine gader. Ellers så har vi sådan lidt, der repræsenterer møbelpolsterfaget der. Og så har vi lidt smedfag der og her. Og det er urmagerfag. De der maskiner, drejebænke, der står der, det er fra den gamle urmager Værum, da han rejste i 1800-tallet på Valsen. Dem havde han med rundt som urmager. Sådan. Og der har vi jo så urmagerfag, og der har vi malerfag repræsenteret. Vi har lavet sådan en lille tavle for hver fag, for at udsmykke, ikke for at have nogle syge billeder af syge i godsøjen. Men der synes vi, det var vigtigt, at vi har noget, der repræsenterer faget. Ikke? Der har vi, dengang vi lavede vindfløjen, eller hvad hedder det, klokkespil, ude i Gammel Hasseris, der lavede vi taget derud til. Og det der, det er vindfløjen op på, vi har op på taget. Det er globussen, der er sammensat af 60 triskler, som det hedder. De er lavet i kover. Og der har vi et gammelt koverstik, der er lavet af en gammel koversmed. En mester. Det er lavet ud af et stykke kover. Det er ikke bare sådan noget, man lige laver tilfældigt. Og jeg kan se, hvor koncentreret man er, når man laver den der. Det er Hatmann. Han er snart 90 år. Og den der skydelærer, den over fra Desmi. Desmi over på Lufthavnsvej, dem der laver store komponenter. De laver kirkeklokker, det var det gamle smidt, det smidtske, ude på, hvad bliver den, Vesterfjordvej. Ja. Der hvor der er lavet boliger ude. Det er et måleinstrument, som man siger, en skydelærer. Ja. Og her har vi snedkerfaget repræsenteret. Og det I ser op på hylden der, det er et kampvognsrør, det er en modelsnedker. Det er A og B, som det hedder, det ligger der, og så når man smider sådan noget, så laver man en støbning i sand først, og så kommer det over i flydende jern. Den kan jeg ikke forklare, men det er sådan noget. Ja.
Og så har vi ikke mindst blikkenslager og kobbersmedefaget. Der har vi alle de der forskellige blæselamper, som man havde. De kørte jo på benzin eller petroleum. De fleste kørte på petroleum. Benzin, det var lidt for farligt. Det var tømmeren, der havde sådan nogen. Det glemmer jeg aldrig. Ja, når jeg siger det, ja, det var jeg ude med sådan en benzinlampe og svejs pap på, da jeg var i lære. Så det sidste benzin, der var i den, der hældte vi ned i en kloak. Så min marker, han skulle lige have en smøg, så tog han tændstik og smagde en tændstik i, og så eksploderer det. Ja, sådan noget, det gør man kun én gang. Men her ser I, her har vi smedefag og kroversmedefag og blikkenslagfag. Og derhen, der har vi tømmerfag. Ja. Og så ser I sådan et specielt klenodie, vi har fået ind. Der både er smide og tømmer. Det er sådan en klokke, hvad hedder det, stabel, kalder man. Den fik vi ind på et tidspunkt. Den er meget smuk. Den fortæller lidt om, hvor kærlig man kan have. Stor kærlighed til sit fag, ikke? Uanset hvad fag det er. Her ser I bredbilen, den der, man hugger tømmer med. Før man begyndte at skære det på savværkeren, så hugger man tømmer firkant. Det hugger man efter en snorslag. Ja. Og der har vi, helt over hjørnet, der har vi jo drejerfaget. Ja. Så har vi fået nogle forskellige sjove ting op på vejen. Ja. Det er til at veje fisk med. Der øreden, den der bagved, ja. Den er også lavet i stål. Sådan, ja. Det var så lige vores kantine. Så det er jo ikke uinteressant. Vi er altid glade, når vi kommer herop. Ja. Skal du have en lås til en gammel kommode, så har vi det også. Og så var det gået i stykker i mange, mange tusind stykker. Nej, jeg er kun 91. Ej, 91? Okay, jamen jeg skal også være lidt forsigtig. Høj med løften. Bop. Til lillebror. Det er et multigear. Jeg skal lære 20 år. Sådan. Så vi er på første år i nu. Herover her har vi smeder og blikkenslager og kobbersmed. Altså, når man starter med at lave sådan en mark som det her, så har man, hvordan kan jeg lige prøve at tage den her. Så skal man helst have to-tre års pil. Og så tager man sådan et stykke her, og så sætter man den i jorden. Så skal man være opmærksom på, at de der grussteder vender opad. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er. Nej, det er ikke så tydeligt her. Og gerne lægge noget, det er vi ikke så meget for, men det gør vi altså, lægge noget plastik ud, fordi ellers så bliver det et ganske forfærdeligt luearbejde den første tid. Så allerede første år, der kan man gå op og klippe, og der er der 3-4 grene på hver. Og så klipper man dem, og næste år kommer der så 3-4 pil på hver af de grene, vi har klippet på. Så ret hurtigt bliver det jo en stor produktion, man kan lave. Og jo tættere pilen står, jo bedre kan man undgå, at der kommer de her sideskud. Dem er vi ikke så begejstret for, fordi det giver ikke så smuk en flettepil som den her, kan I nok se. Her har vi, tror det er syv eller otte forskellige slags, som har hver deres kvalitet i længde, i tykkelse, i farve, i smidighed. Så
Derfor kan man nogle ting med fordel bruge til meget små pileflette ting, og andre ting til nogle store, sådan lidt mere rustikke ting. Nu kan I ikke så nemt fornemme i dag farverne, fordi det sådan er lidt frostdis. Men ellers er det jo fra gul, rød, grøn, nærmest over i lilla også, ikke? Nogle fantastiske farver. Så som I kan se, så tager vi lige en her. Som I kan se, så er der lidt meget sne på. Og det er med at komme så tæt på det oprindelige klippested som muligt, for at undgå, at pilen ikke spilder sine kræfter. Så hvis vi lige banker af her, så kan I se, hvordan... Ja, her kan I så også fornemme, der er plastik under. Her kan I så se, hvordan den oprindelige pind har stået, og hvordan den på 3 år har begyndt at skyde. Så man skal ned i sådan cirka 1-2 cm afstand max til brudstedet. Det oprindelige klippested. Når man så har skalperet den, så kommer den til at se sådan her ud. Og så er det, der kommer 3-4 grene på hver af de der spidser. Så det bliver næsten ligesom konemæggene. Høsten, den kan ikke foregå, før bladen er faldet af. Saftspændingen skal selvfølgelig være væk, ikke? For ellers ødelægger man det. Og så bliver det ikke smidigt nok, men I kan nok se, hvor smidig den er nu. Altså hele vores arbejde med pil herude, den startede sådan set med, at vi lavede vores egen mark i 2002. Fordi der var faktisk rigtig godt gang i den med pil her i Aalborg Øst. Så der sponsorerede kvarterværkstedet En Skov til os på 4.000 planter. Det er så ikke den her jo. Og den har vi så i 2005 stiftet vores forening, fordi der var vi ikke ret mange tilbage af dem, der oprindeligt startede med at plante skoven. Og som jeg lige fortalte, så med alt det, altså så hurtigt som sådan en skov vokser, så bliver det simpelthen for mig, for 2-3 personer, at gå og holde 4.000 oprindelige planter. Og vi vidste ikke, hvad vi skulle bruge dem til jo. Så derfor stiftede vi en forening, hvor vi maks. Kan være 12 personer af pladsmangel, men det kan vi komme tilbage til. Så gik det så godt lige pludselig med vores pileforening, at vi begyndte at mangle pil. Vi er jo så privilegeret, vi har jo gratis pil. Det er der ikke ret mange pileforeninger, der har ellers, men det har vi jo, på grund af, at vi selv kan høste. Og så fik vi foræret retten til at høste på en mark nede i Mols Bjerge. Så der kører vi hele flokken ned en gang om året med kaffekander og en lille skarp og morgenmad og frokost og det hele. Og høster en hel trailerfuld med pil og kører hjem med. Og så som sagt, så har vi også det her stykke nu. Så alt i alt, så har vi så rigeligt med pil, at der er mere end nok til os til et helt års forbrug, selvom vi fletter igen ind imellem. Ja. Men det er jo os selv, der skal høste det, og det er os selv, der skal sortere det. Og det er også noget af det, vores pileforening er baseret på, det er, at vi først og fremmest skal udnytte vores egen skov deroppe, ikke? Og så bruge pilen selv bagefter. Og det gør det altså lidt sjovere. Pil koster normalt 85 kroner kiloet, når det er tørt og sorteret. Så vi sparer mange penge. Ja. Så det kan jeg også nok se, så går man ud og høster, ikke også? Jo. Så går man hjem og sorterer i længder og størrelser og klipper til. Første, anden, tredje sortering smider væk. Og så skal du tørres og opbevares. Og så kan man begynde at sælge af det. Og tørret pil vejer jo ikke ret meget. Altså der er kæmpe stor forskel på vægten af den her. De svinder jo med 50%, når det tørrer op. Og det skal jo tørres op alt sammen inden. Altså når man har høstet det, og så skal man bløde det op
inden man bruger det igen. Ja. Det er ikke, ikke nødvendigvis nemt. Altså, vi bruger hverken kunstgødning eller sprøjtehaløjseri, så det er ren. Altså, det er virkelig økologi. Ja. Vi ved jo så ikke, hvad marken ved siden af kan gøre, så det kalder vi det jo selvfølgelig ikke, men det er også lige meget, vi ved. Vi ved selv, hvor vi har høstet. Ja. Lidt nede på Djursland, de har aldrig set dråben af noget som helst. Nej. Det er en skam, vi ikke lige kan komme med dernede. Og hvor vi skal prøve at tømme lidt ud i noget, er det der, det der står henne bag, I kan nok se, der er mærket af der. Det er det nye fra sidste år. Og der har vi altså et eller andet med, at vi skal først spise op af det gamle, inden vi tager hul på den nye. Så alt det trælse, der så står tilbage, det er det, vi ikke er så glade for at flette af nogen af os. Det putter vi blød nu her, inden så længe, og så skal vi simpelthen flette det nogle gange. Men ellers så står det, I kan se de forskellige sorter og længder og er tørt op. Og sådan bunter vi det og sorterer det. Alt det, vi nu kommer hjem med. Og så, når det så er stort og tørt, det skal i hvert fald tørre ind til det skal i hvert fald tørre ind 4-5 måneder, før man begynder at bruge det. Så skal det jo blødes op. Og der har vi så det her opblødningskar, hvor vi så som regel hver især tager det fra, vi gerne vil bruge de næste gange og hælder vand på, og så skal det ligge der en 10 dage, hvor man så kan bruge det, når det er blødt op der. Og så for ikke at skal bløde op hele tiden, så har vi anskaffet os sådan en stor lavenergifryser. Fordi når først det er blødt op, sådan en pil, så kan man godt fryse det ned og så bruge det efterfølgende. Det kan ikke tåle at komme op alt for mange gange, så begynder det at knække og sådan noget, eller barken går af. Men det kan godt tåle at komme op nogle gange, og så blive brugt. Så vi har altid pil hver især. Den fryser, jeg tror, der er noget i den nu. Ej, I skal også lige se her. Vi arbejder også med bark. Det er pilebark, vi skræller i juli, august. Juni, juli, august måned. Så skræller vi pilebark af, og så kan man flette med det, ligesom man fletter med læder. Det er virkelig fine ting, vi kan lave i det også. Ja. Men det kan I også få at se. Ikke lige nu, men senere. Men her er vores fryser. Og der kan I se, der ligger pilen så nede. Med navne på og det hele. Og så ligger der lige en løs bund, som så er klar til at blive sat stager på, og så blive lavet til en kurv. Nu så jeg jo lige, fordi det gad jeg godt. Nu er jeg jo skide nysgerrig. Det er godt. Så nogle små nogen der. Ja. Til de store, altså de lange af dem. Hvad laver man lige af sådan små nogen? Der laver man det der pølseflæs. Hvad er det? Det er, hvor man tager 2-3 pil og drejer dem og lægger dem bagved. Og hver gang man så drejer, eller hver gang man sætter ind bag en af stagerne i kurven, det kan godt være lidt svært at forklare. Men hvis I forestiller jer her, bagved sådan en stage, så sætter man 2-3 pil ind, og så drejer man dem og putter bagved den næste. Og så sætter man ny ind med det samme, så man hele tiden fylder op. Okay. Hvor man normalt jo fletter rundt med en længere pil, som varer lidt længere, ikke? Men dem her, dem drejer man, og så bliver det sådan en tæt, lidt tyk, pølseagtig en, som jo så vokser lige så stille. Ja. Men der er jo stor forskel på størrelserne, altså, det er jo rigtigt. Der er jo, når vi tager herhen, ikke? Det var dem, du kiggede på.
Så der er mange, mange variationsmuligheder. Dem her kan man også bruge til miniatyrflet. Jeg fletter til jul sådan nogle små kurve til at hænge på troldgrene og sådan noget. Ja, det er lidt hyggeligt. Sådan lidt pullerværk. Ja. Er der mere, hvis vi lige skal kigge hernede? Her er jo afbakket bil, pil for øvrigt. Ja, det er dem, ja, det er simpelthen pil, der er, hvor bakken er pillet af. Og dem skal man kun opbløde i en halv hel time. Fordi det er, ligesom, det er næsten ligesom pillerør. Det er det, man mest bruger i Frankrig. Det er mest afbakket pil. Det holder bedre. Det, der går i stykker, hvis man har pilearbejde ude, for eksempel fuglefoderbræt. Det, der går i stykker, det er selve barken. Der simpelthen går noget svamp og noget i. Det her, det kan man helt anderledes holde ved lige. Ja. Og man, der er også nogen, der farver pil. Og det er så de afbakkede også. Det gør vi så ikke. Nej. Det kunne være sjovt måske at koge dem med en rødbede en dag. Ja, så er der jo, jeg laver også pilerangler til babyer, ja, og de er jo rigtig gode. Der er jo acetylsalicylsyre i pilebark, og det betyder, hvis de begynder at gumle lidt i det, så kan det måske godt lindre lidt, hvis de har ondt på tænder. Ja. Og en pilesnaps er ikke at foragte, fordi der er jo også acetylsalicylsyre i. Så kan man tage en snaps mod sin hovedpine. Og det var, at internettet blev for langsomt her på Hotel Delta. Hvor holder vi den her? Tosco, det hedder Transfagarian. Transfagarian Highway? Ja. Roman. Transfagarian Road, eller et eller andet. Som I nok kan se, så har Oda smidt alt vandet. Velkommen på TV Fritid, nordjydernes nye tv-tilbud. Her vil vi i store træk
beskæftiger os med det, nordjyderne gør i fritiden. Rundt om i regionen er der masser af gode historier at tage fat på, og vi vil være med der, hvor det sker. Vær med til at sætte billeder og lyd på den gode fortælling. Da kanalen Danmark blev opført fra 1856 til 1861, håndgravet af ca. 500 dansk-tyske arbejdere, der var vant til at arbejde under de vilkår. Den er 4,5 km lang, ca. 25-30 meter bred og 3,20 meter dyb. Grunden til, at den blev gravet kanal, det var simpelthen, at man kunne ikke sejle ud over Løgstør Grunde her. Løgstør Grunde er en kæmpemæssig sanddyne. Løgstør by med de røde tage, som i år er fylder 500 år. Historien går tilbage til Løgsted, som for mere end 500 år siden var en fiskeleje. Og man tog så her ned til Løgstør for at fiske ud herfra, fordi det var her, stranden var så dejlig og nem at håndtere. Man kunne have sin små båd til at ligge her, det var nemt at sejle ud herfra, og der var masser af fisk herude i bredningen, så man kunne sagtens brødføde sig på den måde med små, lette både. Så lidt efter lidt, så blev de hytter, man havde sit grej i hernede ved stranden, de blev større og større, og på den måde etablerede man gradvis en by. I serien Hos Carsten skal vi i en række programmer følge livet hos naturvejleder og fritidsbonde Carsten Hansen, som bor på et husmandssted i Støvring, syd for Aalborg. Jeg hedder Carsten, og jeg bor her på 9 hektar sammen med min kone, mine 30 får, min kæmpestore køkkenhave og masser af æbletræer. Og de ting vil jeg godt fortælle jer om i en række tv-programmer, hvor vi følger årets gang på det selvforsynende landbrug. Her er masser at fortælle om. Lige nu kan jeg for eksempel fortælle jer om, at jeg er i gang med at tage gulerødder op. Så skal vi ikke gå ud og tage et par stykker af dem. Gulerødder er en god ting. Og jeg har gulerødder hele året rundt af mine egne. For det er egne gulerødder, det er nogle gange de bedste. Synes du ikke også, det er hund? Ja, værsgo, det må godt være til hunden. Men det er jo ikke kun gulerødder, det skal handle om. For det vil nok blive nogle kedelige programmer. Nej, er jo dyr. Og jeg skal være flere dyr. Jeg skal have kaniner, jeg skal have gæs, jeg skal have skiftet hønsene ud med nogle nye. Vi skal følge, hvordan vi klipper fårene, hvordan de får lam. Vi skal lukke dem på græs. Vi skal så køkkenhaven. Vi skal pode æbletræer. Glem ikke det, for jeg har jo 350 forskellige sorter af æbletræer stående i en lille plantage herude i hjørnet af ejendommen. Jo, der bliver masser af fjernsyn at fortælle om. Masser af ting, der skal laves i årets løb. Nu skal det ikke være køkkenhave det hele. Der skal også være plads i programmet til, at vi har kulturindslag. For der sker jo meget andet end køkkenhave. Og gulerødder er i sig selv ikke spændende. Det er de tanker, man gør sig, imens man sår dem og spiser dem, der er spændende. Så det her skal også være kulturfjernsyn. Ellers bliver det kedeligt. Der vil være stof nok til mange programmer herfra. Og som sagtens laves et program om ugen, for så meget sker der jo i løbet af et år på det selvforsynende landbrug. I håndværkerhuset i Aalborg følger vi de mange håndværkere, som restaurerer gamle ting og giver dem sjæl igen. Og så skal vi med de gamle gartner i haven. Det her er jo meget bedre end dem der render rundt med en højtryksrende. Henrik Ejlskov og Per Jensen er klar til at give gode råd og tips til spørgelystne og haveinteresserede seere. Hvad er det her for noget, Henrik? Det er muk, som sidder direkte nede på jorden. Og det oplever man tit, når planterne de har stået længe i en potte og trænger til at blive pottet om. Hvis ikke det er så lang tid siden, at man har plantet om, så kan man lave det her. Lige rave mukken af. Ligesom på rugbrød, så skærer man mukken af rugbrød og spiser man resten. Det bør man vist ikke, Per. Nå, okay. Og så kan man lægge lidt frisk jord ovenpå. Ja. Hun glemmer det, som man skal gøre. Ja. Fuld luft på. Og det skal man gøre her om sommeren, for at få fugten ud. Mm. Fordi står der fugt, så går det ud over for eksempel peberfrugter, så rødner det. Mere luft på drivhuset, så kommer hun ud over det. I dag der skal vi lave hakkebøf. I serien Fru Jensens Køkken er målet at give seeren tips og tricks til, hvordan god gammeldags mad laves.
Når nu man steger en bøf, så har den med at bule op her på midten, når den steger. Og det vil så sige, at midten den bliver for tyk. Så jeg gør lige det, at jeg trykker den lidt flad i midten. Så når den steger, så bliver det lige høj hele vejen. Aviserne siger, at flygtningene kommer. Flygtningene kommer! Flygtningene kommer! Vi taler om vejret og vindene blæser. Det trækker op på terrassen og ned i kaffekoppen. Flygtningene kommer! Flygtningene kommer! Velkommen på TV Fritid, nordjydernes nye tv-tilbud.